Hi. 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 God morgen. God morgen. God morgen. God eftermiddag. God eftermiddag. God eftermiddag. God aften. God aften. God aften. Velkommen. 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 Hvordan har du det? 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 Hvordan går det? Hvordan går det? Hvordan går det? Fint, tak. Fint, tak. Fint, tak. Og hvad med dig? Og hvad med dig? Og hvad med dig? Og dig? Og dig? Og dig? Godt. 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 Dårlig. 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 Tak. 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 Mange tak. Mange tak. Mange tak. Selv tak. Selv tak. Selv tak. Ha' en god dag. Ha' en god dag. Ha' en god dag. God nat. God nat. God nat. Vi ses senere. Vi ses senere. Vi ses senere. Men. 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 Dreng. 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 Pige. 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 Bror. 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 Søster. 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 Datter. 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 Søn. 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 Far. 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 Mor. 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 Mand. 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 Hustru. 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 Bedstefar. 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 Bedstemor. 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 Baby. Baby.
baby. Mennesker. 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 Mand. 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 Kvinde. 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 Kvinder. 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 Dreng. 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 Pige. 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 Læge. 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 Politimand. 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 Forretningsmand. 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 Elev. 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 Jeg leder efter et arbejde. Jeg leder efter et arbejde. Jeg leder efter et arbejde. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Jeg hedder. Jeg hedder. Jeg hedder. Det var rart at træffe dig. Det var rart at træffe dig. Det var rart at træffe dig. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra USA. Jeg kommer fra USA. Jeg kommer fra USA. Hvor bor du? Hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor i USA. Jeg bor i USA. Jeg bor i USA. Kan du lide at være her? Kan du lide at være her? Kan du lide at være her? Må jeg øve mig med dig? Må jeg øve mig med dig? Må jeg øve mig med dig? Jeg bliver nødt til at gå. Jeg bliver nødt til at gå. Jeg bliver nødt til at gå. Det er længe siden vi mødtes. Det er længe siden vi mødtes. Det er længe siden vi mødtes. Jeg har savnet dig. Jeg har savnet dig. Jeg har savnet dig. Er der noget nyt? Er der noget nyt? Er der noget nyt? Intet nyt. Intet nyt. Intet nyt. Taler du engelsk? Taler du engelsk? Taler du engelsk? Kun en smule. Kun en smule. Kun en smule. Virkelig? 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 Jeg elsker dig. Jeg elsker dig.
Jeg elsker dig. Må jeg få dit telefonnummer? Må jeg få dit telefonnummer? Må jeg få dit telefonnummer? Må jeg få din mailadresse? Må jeg få din mailadresse? Må jeg få din mailadresse? Er du sikker på det? Er du sikker på det? Er du sikker på det? Vær forsigtig. Vær forsigtig. Vær forsigtig. Jeg har et spørgsmål. Jeg har et spørgsmål. Jeg har et spørgsmål. Jeg vil gerne tage til stranden. Jeg vil gerne tage til stranden. Jeg vil gerne tage til stranden. Held og lykke. Held og lykke. Held og lykke. Tillykke på fødselsdagen. Tillykke på fødselsdagen. Tillykke på fødselsdagen. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Tillykke. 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 Let. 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 Svær. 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 Mandag. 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 Tirsdag. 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 Onsdag. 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 Torsdag. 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 Fredag. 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 Lørdag. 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 Søndag. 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 Tid. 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 Time. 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 Minut. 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 Her til morgen. Her til morgen. Her til morgen. Næste uge. Næste uge. Næste uge. I går aftes. I går aftes. I går aftes. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. I går. I går. I går. I dag. I dag. I dag. I aften.
I aften. I aften. I morgen. I morgen. I morgen. Nu. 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 Snart. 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 Altid. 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 Under tiden. Under tiden. Under tiden. Sjældent. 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 Det regner. Det regner. Det regner. Solen skinner. Solen skinner. Solen skinner. Det blæser. Det blæser. Det blæser. Det er koldt. Det er koldt. Det er koldt. Undskyld. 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 Jeg beklager. Jeg beklager. Jeg beklager. Det er i orden. Det er i orden. Det er i orden. Kan du gentage? Kan du gentage? Kan du gentage? Kan du tale langsomt? Kan du tale langsomt? Kan du tale langsomt? Vær venlig at skrive det. Vær venlig at skrive det. Vær venlig at skrive det. Jeg kan ikke forstå. Jeg kan ikke forstå. Jeg kan ikke forstå. Forstod du, hvad jeg sagde? Forstod du, hvad jeg sagde? Forstod du, hvad jeg sagde? Hvad hedder det på fransk? Hvad hedder det på fransk? Hvad hedder det på fransk? Hvad betyder det ord på engelsk? Hvad betyder det ord på engelsk? Hvad betyder det ord på engelsk? Hvordan siger man OK på fransk? Hvordan siger man OK på fransk? Hvordan siger man OK på fransk? Hvad er dette? Hvad er dette? Hvad er dette? Jeg bør øve mig i fransk. Jeg bør øve mig i fransk. Jeg bør øve mig i fransk. Hvad burde jeg sige? Hvad burde jeg sige? Hvad burde jeg sige? Langsomt. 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 Hurtigt. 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 Øje. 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 Ansigt. Ansigt.
ansigt, hår, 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 hånd, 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 hoved, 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 hjerte, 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 ben, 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 mave, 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 jakke, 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 bukser, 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 skjorte, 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 sko, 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 sokker, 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 tegnebog, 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 briller, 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 tøj, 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 mælk, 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 brød, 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 måltid, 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 morgenmad, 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 frokost, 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 middag, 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 sukker, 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 kaffe, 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 te, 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 sandwich, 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 vand, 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 mad, mad, mad. Er du tørstig? Er du tørstig? Er du tørstig? Jeg er sulten. Jeg er sulten. Jeg er sulten. Jeg er tørstig. Jeg er tørstig. Jeg er tørstig. Jeg kan lide bananer. Jeg kan lide bananer. Jeg kan lide bananer. Æbler. Æbler.
Æbler. Appelsiner. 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 Druer. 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 Bananer. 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 Gulerødder. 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 Løg. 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 Kartofler. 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 Tomater. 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 Tallerken. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Ske. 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 Bor. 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 Spisekort. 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 Salt. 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 Hvad hedder denne ret? Hvad hedder denne ret? Hvad hedder denne ret? Tjener. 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 Det smager rigtig lækkert. Det smager rigtig lækkert. Det smager rigtig lækkert. Hvad anbefaler du? Hvad anbefaler du? Hvad anbefaler du? Regning, tak. Regning, tak. Regning, tak. Bog. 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 Pen. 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 Ordbog. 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 Lærer. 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 Side. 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 Bærbar. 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 Skole. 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 Universitet. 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 Soveværelse. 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 Dør. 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 Hus. Hus. Hus.
WC, toilet. WC, toilet. WC, toilet. Køkken. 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 Køleskab. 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 TV. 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 Vindue. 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 Jeg skal på WC. Jeg skal på WC. Jeg skal på WC. Jeg trænger til at bruge computeren. Jeg trænger til at bruge computeren. Jeg trænger til at bruge computeren. Jeg vil gerne invitere dig til middag. Jeg vil gerne invitere dig til middag. Jeg vil gerne invitere dig til middag. Kat. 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 Hest. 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 Dyr. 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 Jeg har en hund. Jeg har en hund. Jeg har en hund. Har du dyr? Har du dyr? Har du dyr? Supermarked. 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 Apotek. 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 Bank. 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 Sygehus. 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 Sort. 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 Blå. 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 Brun. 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 Grøn. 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 Orange. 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 Rød. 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 Hvid. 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 Gul. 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 Fly. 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 Lufthavn. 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 Bus. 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 Bil. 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 Hotel. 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 Pas.
Pas. Pas. Taxa. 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 Nær. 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 Langt væk. Langt væk. Langt væk. Højre. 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 Venstre. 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 Lige ud. Lige ud. Lige ud. Der. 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 Her. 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 Kinesisk. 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 Engelsk. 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 Fransk. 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 Spansk. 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 Kinesisk. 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 Amerikansk. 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 Fransk. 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 Spansk. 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 Kina. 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 Amerika. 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 Frankrig. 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 Spanien. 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 Jeg er faret vild. Jeg er faret vild. Jeg er faret vild. Må jeg hjælpe dig? Må jeg hjælpe dig? Må jeg hjælpe dig? Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Jeg kommer ikke herfra. Jeg kommer ikke herfra. Jeg kommer ikke herfra. Hvordan kommer jeg til museet? Hvordan kommer jeg til museet? Hvordan kommer jeg til museet? Gå lige ud. Gå lige ud. Gå lige ud. Drej til venstre. Drej til venstre. Drej til venstre. Drej til højre. Drej til højre. Drej til højre. Det er i nærheden. Det er i nærheden. Det er i nærheden. Lige et øjeblik.
Lige et øjeblik. Lige et øjeblik. Det er langt væk. Det er langt væk. Det er langt væk. Hvor meget koster dette? Hvor meget koster dette? Hvor meget koster dette? Kan du klare dig med noget mindre? Kan du klare dig med noget mindre? Kan du klare dig med noget mindre? Jeg kigger bare. Jeg kigger bare. Jeg kigger bare. Dette er for dyrt. Dette er for dyrt. Dette er for dyrt. Tager du imod kreditkort? Tager du imod kreditkort? Tager du imod kreditkort? Kun kontanter, desværre. Kun kontanter, desværre. Kun kontanter, desværre. Dyr. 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 Billigt. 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 Hovedpine. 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 Ondt i maven. Ondt i maven. Ondt i maven. Medicin. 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 Ulykke. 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 Hjerneblødning. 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 Hjertelammelse. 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 Astma. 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 Allergi. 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 Ring til politiet. Ring til politiet. Ring til politiet. Ring til en læge. Ring til en læge. Ring til en læge. Ring venligst efter en ambulance. Ring venligst efter en ambulance. Ring venligst efter en ambulance. Jeg har det ikke godt. Jeg har det ikke godt. Jeg har det ikke godt. En. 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 To. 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 Tre. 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 Fire. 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 Fem. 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 Seks. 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 Syv. Syv.
syv. Otte. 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 Ni. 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 Ti. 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 Ovenpå. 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 Under. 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 Bag. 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 Foran. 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 Efter. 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 Før. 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 Med. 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 Uden. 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 For. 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 Og. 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 Eller. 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 Men. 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 Nej. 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 Intet. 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 Ikke endnu. Ikke endnu. Ikke endnu. Aldrig. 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 Hvordan? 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 Hvad? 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 Hvem? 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 Hvorfor? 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 Hvor? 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 Hvornår? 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 Gå væk. Gå væk. Gå væk. Hold op. Stans. Hold op. Stans. Hold op. Stans. Kom her. Kom her. Kom her. Vent. Vent. Vent.